Hej og velkommen fra Global Aktion. Mit navn er Nicolas. Jeg er studentermedhjælper i Global Aktion, og jeg har inviteret min kollega Morten ind til en snak om Afrikastrategien, som regeringen lige har udgivet. Vi skal snakke lidt om Afrikastrategien. Hvad er baggrunden for den? Hvad indeholder den? Er den noget værd? er den ikke noget værd? Hvilke løsninger har Afrikastrategien på Afrikas udfordringer? Er der nogle løsninger, som mangler i Afrikastrategien? Alle de ting kommer vi til at have en lille samtale om på omkring 15-20 minutter. Vil du måske give en lille smule baggrund på den her Afrikastrategi, som ja. SVM-regeringen lige har udgivet? Altså, jeg tror faktisk, det første gang, man har lavet en decideret Afrikastrategi, men eftersom dansk udviklingsbistand og indsats i vid udstrækning har været rettet mod Afrika, så betyder det jo, at mange af de strategier, der har været på udviklingsområdet, at de har jo ligesom haft et Afrika-fokus. Mm. Jeg vil sige, baggrunden for den her strategi er, hvis man skal tro på Lars Løkke Rasmussen, så er det jo, at han har oplevet, at afrikanerne har været svagt utilfredse med Danmark og med EU og med Vesten i det hele taget, og den måde, vi har opført os på, og at de ikke mente, at vi ligesom lyttede til, hvad de havde at sige, og de ønsker, som de havde, men også måske havde en manglende forståelse for at sige, de udviklinger, der er i Afrika, og den kompleksitet, der er på det afrikanske kontinent. Så det var ligesom baggrunden. Han kom hjem og lavede nogle større interviews, hvor han snakkede om at se Afrika i øjenhøjde og sådan nogle ting. Og det er også det, strategien starter med. Den starter med flere sider og snakker om, hvor vigtigt det er, at vi møder afrikanerne i øjenhøjde, og deres problemer bliver taget alvorligt, og vi lytter til dem og til deres idéer osv. Og det er jo meget smukt, og det er selvfølgelig også lidt tankevækkende, når man i 2024 mener, at nu skal vi så lytte til afrikanerne. Man kan også sige, at der har været en del årtier til at gøre det før det, men og måske er det også mest Lars Løkke selv, der ikke har hørt så meget til afrikanerne, men så der er jo nok også nogle af os andre, der faktisk har lyttet. Mm. Så lad os prøve at dykke ind i selve Afrikastrategien. Den udadtil, eller op til udgivelsen af strategien, har Lars Løkke jo talt rigtig meget om, at nu skal vi se afrikanerne i øjenhøjde, og vi skal særligt have mere fokus på kulturudveksling og større samarbejde mellem private virksomheder i de her forskellige afrikanske lande. Ja. Hvordan lyder det? Altså, strategien er interessant på den måde, at den faktisk giver en række tilsyneladende løsninger på nogle problemer, som man ikke har identificeret. Det vil sige, at strategien konstaterer bare, at der er fattigdom og konflikter og klimaforandringer i Afrika. Det er jo ikke så svært at få øje på. Og så kommer den med en række løsninger på de her kriser, som ikke umiddelbart hænger sammen. Altså for eksempel er det første, der står i strategien som en løsning på de her udfordringer, at det er, at det er mere eksport af danske varer til Afrika. Det synes vi ikke sådan lige hænger helt sammen her. Men også, at der er meget fokus på handel, frihandel, og på danske virksomheders muligheder for både at få adgang til naturressourcer, men også at få, eksportere forskellige danske varer. Og det er klart, at hele spørgsmålet om Kina, Rusland og en række afrikanske lande, som kigger i deres retning for investeringer osv., er også en af bevæggrundene for, hvorfor man har lavet strategien. Det er jo ikke... Det er helt tydeligt, når man læser den. Det er ikke for afrikanernes skyld i hvert fald, at man har lavet en strategi. Det er for vores skyld, og selvom strategien hedder Afrikas århundrede, så ligner det mere en eksport, strategi, end det ligner en Afrikas strategi. Det er i hvert fald ikke på Afrikas præmisser, skal vi sige det på den måde. Mm. Og hvordan kan det være, at det ikke er på Afrikas præmisser? Ja, det er jo fordi, at det er alle de ting, der ikke står i strategien, og som man udlader. Altså, man stiller ikke det meget simple spørgsmål, hvorfor? Altså, hvorfor er der konflikter? Hvorfor er der en klimakrise? Hvorfor er der fattigdom? Hvorfor er der enormt stor national, regional og global ulighed? Og hvad er årsagerne til, at man har de her udfordringer? Og man kan sige, at strategien svarer ikke på de spørgsmål, og den stiller dem heller ikke. Og derfor kan man sige, at ved ikke at stille spørgsmålet om, hvorfor er situationen, som den er, så er det klart, så man foreslår hvad som helst. Og det er det, som man så også har gjort, ikke?
Man kan sige, at hvis man kigger strategien, så er spørgsmålet om menneskerettigheder, demokrati og sådan nogle ting, som ellers har været sådan en kæphæs for diverse regeringer, sådan meget, hvad kan man sige, værdiladet måde og tilgang til afrikansk kontinent. Det er stort set forsvundet. Samtidig er civilsamfundet så også forsvundet fra Afrikastrategien. Altså, civilsamfundet indgår på linje med militæret, som et af de mange redskaber, man kan bruge på at få indflydelse på de afrikanske landes udvikling. Men ikke som selvstændige og kritiske aktører i forhold til udviklingen i Afrika. Og man kan sige, at hvis man læser lidt på nogle af de interviews, der har været før og efter, men som ikke står direkte i strategien, i hvert fald ikke særligt tydeligt, så er der noget, der tyder på, at regeringen ikke ønsker at lægge så meget vægt på rettigheder længere. Meget mere i spørgsmålet om at få en konstruktiv dialog om de emner, som regeringen har identificeret som værende vigtige, altså vil sige eksport, grøn omstilling, grøn teknologieksport fra Danmark, stop for migration, antiterror, så strategien lister en række af de her ting op, altså militær tilstedeværelse, hjælp i nærområderne, øget eksport og adgang til det afrikanske marked. Og så nævnes det, men utroligt kort, at man gerne vil støtte danske virksomheder i at etablere sig på det afrikanske kontinent. Man må sige, det, altså i alt det mørke, der er den strategi, måske lige det, at man faktisk ønsker at skabe nogle arbejdspladser ved, at danske virksomheder etablerer sig i Afrika, det eneste positive. Man kan sige, at der er ikke meget fri markedsøkonomi over det. Det er et slagnummer, man går i byen med på alle mulige andre tidspunkter. Det er mest skatteydernes støtte, at erhvervslivet skal have adgang til det afrikanske kontinent. Så står der noget om EU, og man blander selvfølgelig EU i det, ind i det en del, og det er der jo heller ikke noget at sige til, fordi EU's handelsaftaler er jo et af de helt store problembørn, men som sagt, man stiller slet ikke spørgsmålet. Så det lyder som om, hvis man skulle tale om sådan det overordnede formål, eller den overordnede hensigt med den her Afrika-strategi, så lyder det som om, at der ifølge dig er mest fokus på øget eksport, bedre muligheder for dansk erhverv, dansk industri, og så noget omkring øget militarisering og særlig sådan migrationskontrol i det nordlige Afrika, og ikke lige så meget fokus på civilsamfund osv. Vi sendte jo inden op til udgivelsen af den her Afrika-strategi, sendte Global Aktion jo vores forslag til, hvad en Afrika-strategi burde indeholde til Udenrigsministeriet. Kan du se nogen spor af nogle af de forslag, vi kom med i den Afrika-strategi, som regeringen så er kommet med? Ja, både ja og nej. Altså jeg vil sige, der er faktisk i slutningen af strategien et par sider omkring kulturudveksling og for Afrika til Danmark. Hvad jo, vi ved jo svært, fordi det er jo næsten umuligt at få et visum fra afrikanere til Danmark. Det er der nogle gode takter i. Det er fornuftigt at gøre det. Det er fornuftigt at afdramatisere afrikanere som mennesker og deres kultur og så videre, i en dansk kontekst. Det er bestemt, det vil være med til at bekæmpe racisme og alt muligt andet dårligdom. Men det er, på trods af de mange sider, så er det jo ikke der, pengene kommer til at ligge. Regeringens finanslovsudspil her, der kom for et par dage siden, indeholder ikke noget om det. Det kan selvfølgelig nå det nu, fordi det er jo bare et forslag, men alligevel, ellers så ser jeg ikke så meget i det. Altså, jeg må sige, de snakker om eksport af teknologi og grønne løsninger. Vi talte om, uddannelse af brug af de her grønne teknologier, overførsel af viden og patenter på grønne teknologier, således at man ikke er afhængig af, og fortsat afhængig af os, når der skal skiftes en sikring på en vindmølle. Vi talte om i vores papir, at vi skulle styrke de afrikanske landes klimamodstandsdygtighed. Det taler man også om i strategien, men man taler mest om det som en mulighed, og ikke som den katastrofe, som det er. Og man kan sige, at rent økonomisk, så er det i hvert fald ikke noget, man har satset på. Man har fjernet den klimapulje, som CISU har siddet på 100 millioner. Den er forsvundet. Man har fjernet driftsstøtten til 92-gruppen, som er en sammenslutning af danske NGO'er, som arbejder med klima og miljø. Så det er ikke
det er ikke fordi, at man kan sige, at det strutter af, at man synes, at man skal gøre noget for miljøet. Man bliver ved med at nævne de 100 millioner, man har givet til FN's fond for skader, i forbindelse med vores store forbrug. Men det er de samme 100 millioner, man har turneret med af flere omgange. Det er ikke nye 100 millioner. Og det, så der er nogle ting i det. Altså, man nævner for eksempel ikke Danmarks rolle. Altså, vi trækker os fra to lande, og der lukker vi vores ambassade på Burkina Faso og Niger. Man glemmer at fortælle i samme åndedrag, at lige præcis de to lande har vi så også haft militær tilstedeværelse i. Og støttet de franske soldaters havender. Og at en af årsagerne til nu, at alting er brast sammen, og der har været Cuba og alt muligt, kunne jo hænge sammen med den måde, hvorpå den tidligere kolonimagt agerer. Altså, der er nok flere af lytterne her, der vil vide, at den franske nationalbank sidder på de afrikanske valutaer, for eksempel. Og det er klart, at det, altså, 60-70 år efter uafhængigheden, er jo fuldstændig utroligt, at det overhovedet foregår. Og så åbner man så ambassader der, hvor man mener, det er mere opportunt. Man åbner ambassader i tre lande i Tunesien, som giver god mening. Jeg troede faktisk, vi havde en ambassade der. Så i Senegal, som giver god mening, fordi der er forholdsvis ro og demokrati og sådan nogle ting, og der er sikkert gode eksportmuligheder. Og så i Rwanda, som jo er, måske sige, første skridt i et forsøg på at få et asylcenter anbragt i Rwanda. Det er der ingen tvivl om. Det var vel derfor, man åbnede en ambassade der. Og det ser jo godt ud alt sammen, tre nye ambassader. Men skal bare huske på, at Danmark har jo trukket sine ambassader fra lande som Angola, Namibia, Zambia, Zimbabwe, Mozambique, Malawi, bare inden for de sidste par år, eller de sidste åringer, Og nu er det alt sammen samlet på en ambassade i Sydafrika med meget få ansatte, men som skal i den nye strategi bliver kaldt en hub, hvad bare betyder, at de dækker over flere lande, som de allerede gør. Og det virker ikke som om, at der er så meget på det konkrete i strategien, det er mere i hensigtserklæringer. I vores papir til regeringen, der peger vi blandt andet på, at Danmark har blokeret for løse patenterne på vacciner. Det skrev jo på baggrund af covid-pandemien. Nu har vi så en ny pandemi, der er i DR Congo, hvor det igen er en dansk virksomhed, der sidder på patentet. Og hvis man bare følger lidt med i medierne, så vil man vide, at de har tænkt sig at tage sig godt betalt for den her vaccine, og håber, at det er FN, der finder pengene. Så, og igen er det, Danmark en lidt trist hovedrolle. Danmark nedlagde veto ved Verdenshandelsorganisationen i forbindelse med at løsne på patentet på covid-medicin. Alle de steder, hvor Danmark spiller en negativ rolle, vores tilstedeværelse med militær og flåden og sådan noget ting i Afrika, nævnes overhovedet ikke i strategien, andet end som noget taktisk, men ikke, at det skulle have nogen påvirkning på, hvordan afrikanerne ser på Danmark. Og det er jo ret utroligt. Mm. Ja, og jeg vil også lige tilføje, at man kan selvfølgelig læse vores forslag til regeringen inde på vores hjemmeside. Globalaktion.dk Ja, globalaktion.dk, ja. Hvor man kan se alle de forslag, vi kom med til regeringen omkring Afrikastrategien. Og noget, jeg har hæftet mig ved også, det er jo, at der står omkring klima i den sektion, der handler om klima og Afrika, at noget, som vi også påpegede i vores eget dokument, nemlig at selvom de afrikanske lande bærer allermindst ansvaret for den globale opvarmning, så er det dem, der bærer de største konsekvenser, og de har nogle tal på det og så videre. Men hvad der så glimrer ved dets fravær, det er jo så, at der ikke er lovet nogen klimakompensation, for eksempel. Ja. Og der er ikke noget handling. Altså, det er mest set som et eksportfremstød, og i mindre grad, hvordan man styrker landenes modstandskraft over for de klimaforandringer, der er. Altså lige i de her dage, der har vi jo et team i Mozambique, i Tete-provinsen dernede, og som jeg skriver om tørke og fejlslagende høst, og som resultat af klimaforandring. Altså, så en række afrikanske lande er klimaforandringer ikke bare noget, man læser om i FN-rapporter, eller man får en lidt længere og varm sommer, som i Danmark. Men sådan helt konkret, at det smadrer menneskers mulighed for at overleve og deres livsgrundlag. Og det
hvad hedder det nu, det er rapporten altså ikke særlig skarp på. Man er heller ikke skarp på sin egen, sin egen indsats, hvad hedder det nu, altså de frihandelsaftaler, som Danmark jo altid har støttet, og som har været meget skæve og været med til at undergrave en række afrikanske landes økonomier, hvad hedder det nu, nævnes ikke med et ord. Og den måde kan man sige, de tager ikke fat om Nelles rod, hverken på klimaområdet, men heller ikke i forhold til krig og konflikt, for eksempel går man ind og analyserer, hvad er årsagerne til de her konflikter. Kunne det hænge sammen med nogle af de roller, som de tidligere kolonimagter, de spiller i de her lande? Kunne det hænge sammen med, at vi støtter ikke altid de gode, men nogle gange faktisk de rigtig onde, at det kunne have en effekt på det. Altså, strategien er fuldstændig blottet for det, som jeg sagde også, blottet for rettigheder. Jeg tror, kvinders rettigheder er nævnt et enkelt sted. Det er jo også meget fint med den strategi på over 40 sider, hvor man overhovedet ikke kommer ind på, hvordan det, man kalder governance, altså hvordan er regeringsførelsen i de her lande. Jeg vil faktisk gerne efterlyse nogle gode borgerlige værdikrigere, som snakker om frihed og rettigheder som udgangspunktet for samarbejde med afrikanske lande, i hvert fald når det foregår på statsplan. Og så er det selvfølgelig trist, at civilsamfundet er bare fuldstændig skrevet ud af arbejdet i Afrika, og det kan man godt frygte lidt for fremtiden. I vores naboland Sverige har man kottet al støtte til civilsamfundet og lagt det ud i et globalt udbud. At der kunne være nogle af de samme tendenser herhjemme. I hvert fald så er det slående, at civilsamfundet ikke har nogen rolle i regeringsstrategi. Samtidig med, at man selvfølgelig meget gerne vil bestemme, hvor man må arbejde henne som civilsamfundsorganisation osv. Og i det hele taget er civilsamfundsområdet i Danmark, der arbejder med udvikling under pres, økonomisk pres, men øger der også politisk pres, altså rådrummet for GA og andres partner i det globale syd er under pres. Og det forbigås fuldstændig i tavshed, at flere hundrede klimaaktivister og miljøaktivister i Afrika er blevet slået ihjel hver år. Men også at LGBT+-rettigheder er under enorm pres i en række af de lande, som Danmark samarbejder med, uden at man overhovedet tager det op. Og jeg vil sige, selvom strategien indtil videre kun er kommet i et engelsk resume, så tror jeg også, det er nogle signaler, som vil blive afkodet i de afrikanske lande. Det er, at Danmark, som overtager EU's formandskab inden så længe, ser stort på rettigheder. Det er ikke noget, som vi vil lægge os i bræsen for at kæmpe for, så længe vi kan få eksporteret nogle af vores produkter. Ja, og netop i forlængelse af det, du siger omkring civilsamfundet, der, som du siger, med al tydelighed er blevet skrevet stort set ud af regeringens udviklings- og Afrikastrategi. Nu er der jo ikke nævnt nogen konkrete nye initiativer eller sådan penge, hverken nye midler eller nedskæringer eller noget, men er det noget, vi kan frygte som civilsamfundsorganisation selv og andre civilsamfundsorganisationer i Danmark? Er det noget, vi kan frygte, at der bliver skåret i støtten til involvering i afrikanske lande? Ja, det synes jeg allerede sker. Altså, ved at man fastholder igennem mange år fastholdt den samme bistand gennem civilsamfundet, det vil sige, at det er blevet udhulet af inflation og alt muligt andet. Det man kan frygte, det er jo, at strategien bliver ligesom bagtæppe for den nye udviklingsstrategi, som man skal lave til næste år, hvor den nuværende løber ud. Den nuværende strategi er kendetegnet ved for eksempel at skrive, at dansk udviklingsbistand skal bekæmpe de strukturelle årsager til fattigdom og ulighed. Og så nævner det dem bagefter. Og det må sige, Afrika-strategien jo brillerer ved overhovedet ikke at nævne de her udfordringer, som Afrika lider under. Og det gør jo også, at det er svært at vide, om det, man vil have som medicin for sygdom, om det virker. Man kan sige, at øget dansk eksport virker nok bedst i Brande og omegn, hvor man laver vindmøller, men i mindre grad Tanzania. Og det er ikke sådan, at bare fordi man har en stor vækst, som man er meget forblindet på i strategien, at en række lande har, at man så også samtidig har færre fattige. Væksten kan jo ikke være i form af lønninger, men være i højere lønninger, men i form af kapitalakkumulation hos en meget lille gruppe af mennesker, eller af penge, der ryger ud af landet. Så der er ikke, de her analyser er der overhovedet ikke. Altså,
hvad hedder det, man tager ligesom for givet, at danske virksomheder opfører sig fornuftigt og respekterer menneskerettighederne og betaler skat og alt muligt andet. Og det må man bare sige, at det behøves man ikke at fulgt ret meget med i for at vide, at det er i hvert fald en standhed med modifikationer. Mm. Hvad hedder det, danske virksomheder opfører sig lige præcis ligesom alle andre store virksomheder. De snyder på vægten, hvis det kan lade sig gøre, men ikke bliver opdaget. Mm. Og så til allersidst, hvis nu, at den her Afrikas strategi skulle leve op til sit navn og netop være en strategi, der handler om Afrikas århundrede, der prioriterer Afrika på Afrikas præmisser osv., hvad skulle den så konkret indeholde af initiativer? Hvad skulle man gøre for at støtte afrikanske lande på deres præmisser? Først og fremmest så skal man jo sammen med de her lande identificere, hvad udfordringerne er. Og det skal man ikke kun gøre i samarbejde med magthaverne i Afrika. Det er jo nok de færreste, der ikke ved, at Afrika har et demokratiproblem. Men det skal man også gøre i samarbejde med civilsamfundet og internationale organisationer for den sags skyld. Og i alle, må man sige, altså FN's organisation, UNDP, deres udviklingsorganisation, har faktisk i en række lande udarbejdet planer for, hvad det var, man kunne gøre. Men det er klart, at man bliver nødt til også at kigge på netop de her strukturelle årsager. Og det er det, som jeg ville gøre, hvis jeg skulle lave en Afrika-strategi. Så vil jeg kigge ned på statistikken, og så se på, hvor er det, pengene suser ud af kontinentet, og hvor er det, de kommer ind. Og hvordan kan man få vendt det dræn, der er det afrikanske kontinent. Og det er klart, hvis kampen for Lars Løkke, det er, at vi skal konkurrere om adgangen til ressourcerne i Afrika, med kinesere og russere, så er det, der er det vigtigste for ham. Og så kan man sige, hvordan virksomhederne opfører sig, eller om folk har demokratiske rettigheder, er måske en mindre vigtigt for ham. Jeg synes, det er det, der mangler. Der mangler den her demokratisering, kontrol med ressourcer. Når meget korruption sker, når man finder kul eller olie eller gas. Og det kunne man jo undgå, både ved man internationalt, men øvrigt også i Danmark, altså sat nogle rammer op, som gjorde det sværere at snyde, og gjorde, at man betalte sin skat, hvis man er en dansk virksomhed i Afrika. Og det, alle de ting er udelukket, meget af det står i vores forslag til, hvad der kunne stå i en Afrika-strategi. Så det, at man altså, kender kuren på den sygdom, man endnu ikke har fået konstateret, hvad den går ud på, så det synes jeg, det er den allerstørste svaghed i det. Altså, en strategi, som ikke er i stand til at identificere, hvad det er, man ønsker at løse af problemer, er ikke en strategi. Det er mere en hensigtserklæring. Mm. Og man kan som nævnt læse mere om vores forslag til, hvad en Afrika-strategi burde indeholde inde på vores hjemmeside, og så kan man ellers generelt der også følge med i Global Aktions arbejde med vores partner i det sydlige og østlige Afrika. Morten, tak for at gøre os klogere. Det var så lidt. Vi må følge op snart. Det må vi. Og så ellers så pas godt på jer selv derude, og have det godt.